Og der kunne jeg fortælle, ved du godt, hvor mælken kommer fra? Spiller jeg lidt dåse af, nej, det ved jeg ikke. Det kommer fra en ko. Hvad laver du? Hvad dig? Hvad dig? Hvad laver du? Stå lige og fortælle historien. Jamen, det er fordi, hun kom hjem, og hun var egentlig meget fascineret over den her. Den kom fra en ko. Det skulle du have troet. Var dig igen nu?